Vi må vi stille os her og komme hjem og få den sovet ud. Ja, ja, nu nok. Se, så kom hjem med dem. Slip mig. Slip mig dog. Du er stærkt beruset. Altså, hvis de skal brække dem, så er det ind i detentionen. Hallo? Hallo? Gnosko fortunam kategnis. Hva? Hvad siger du? Fortæl dog dansk, menneske. Nu skruer jeg grænt. Kategos skæbne